I dag releaser vi dette års undersøgelse af danskernes brug af business case og gevinstrealisering. Da vi så samtidig fylder 5 år, så har vi gjort lidt mere ud af det, og vi har fået et lille overflødighedshorn af taler. Vi har fået Liselotte Munch til at fortælle om disruptive teknologier og har eksempler på, hvordan de har ødelagt kendte forretningsmodeller. Vi har fået Lars Krogh fra Master Innovation til at fortælle lidt om, hvordan man projektstyrer anno 2015 og med relation over mod gevinstrealisering. Og sidst men ikke mindst, så har vi to her fra OneStroke, nemlig Jimmy Kevin Petersen, fortæller om den digitale business case. Hvad er det, der rører sig i den, og hvorfor er den også så svær? Og til sidst så kommer jeg med det kedelige statistik om, hvordan faktisk danskerne bruger business case gevinstrealisering. Og en af hovedkonklusionerne i år, det er, at vi er blevet bekræftet fra de seneste år, men også at vi kan se en stærk tendens til, at i den offentlige sektor, der er det meget mere en teknisk IT-projektleder, som skriver business casen, hvilket er helt imod, hvad vi ser af tendens til, at man bør gøre. Den offentlige sektor udvikler sig meget markant, og drivmidlet det er digitalisering, drevet af business cases, som skal realiseres igennem de næste mange år. Det er ikke nogen simpel sag at realisere business cases. For det første så er tallene udregnet på nationalplan, og så skal de omsættes i kommunerne. Det næste trin det er så, at business casene også skal realiseres, og det kræver i hvert fald, at man er klar til at omlægge nogle af de arbejdsgange, man har i kommunen, at man er klar til at drive en forandringsproces, som det kræver for at få gevinsten høstet hjem. Business case. Alle får gode idéer. Det er nemt at sætte sig ned og skrive en rigtig god business case. Man kan ofte se de store gevinster, der ligger nede for enden af regnbuen der. Det jeg vil tale om, det er det, der ligger mellem business casen og gevinsterne. Nemlig det at få projektet realiseret, således at business casen rent faktisk flyver. Det vi arbejder med, det er porteføljestyring, ressourcestyring og økonomistyring i ét værktøj. Det er meget unikt, at alle tingene er samlet et sted, men det gør så også, at det vi kan lave planer, der er realistiske, både på den korte bane og på den lange bane. Når vi taler om disruptive teknologier, så er det vigtigt, at man gør sig sin business case klar, inden man vælger den teknologi, som man gerne vil arbejde med. Og hvis man ikke kan se, at der er en positiv gevinstrealiseringscase i investeringen, så skal man egentlig lade være med at investere i den her teknologi. Og endelig så kan man sige, at teknologi i sig selv, det disrupter ingenting. Der kræves ledelse, der kræves forandringer, og der kræves styring for at sikre, at man rent faktisk får gevinsterne hjem, når man investerer i teknologi.